Hej, mit navn er Luna Glavin, og tak fordi du har en interesse i Mediusuddannelsen. Mediusuddannelsen har jeg ligesom valgt at kalde den, fordi at du lærer at stå i midten med dine helt fantastiske og unikke naturlige evner, som dyretelepati, clairvoyance og healing. Det er en meget praktisk uddannelse, hvor at vi bruger masser af tid på at virkelig grounde de her evner og træne og øve. Vi laver sjove øvelser. Både hvor vi tager i stalde med heste, og vi gør det via billede. Vi får besøg af hunden. Vi bruger den helt fantastiske, unikke, rå natur, der er her i Ry. Fordi det foregår i Ry Væksthus, hvor vi kan gå lige over i en helt fantastisk skov med natur, træer, søer og sådan noget. Der er virkelig noget, hvor at vi også bruger naturen til at grounde. Komme helt ned og få en rigtig god jordforbindelse med at være et flerdimensionelt væsen, fordi vi kommer til at arbejde i flere dimensioner. Og har du en nysgerrighed på den her uddannelse, så er du sikkert også i en erkendelsesfase af at være flerdimensionelt væsen. Ellers så kommer du til det. Det er en fantastisk personlig udvikling og en spirituel opvågning og rejse sammen med dyrene og den åndelige verden. Og kunne være i midten for en kraftfuld healing og hjælpe dyrene med at få deres ejer til at virkelig forstå, hvad det er, de siger med deres adfærd og deres mimik, sygdom, skader, hvad det nu kan være. At det bliver mere udbredt, at folk også lærer, at de selv kan lytte til deres dyr. Så du er velkommen til at melde dig til, men du er lige så velkommen til at bestille en afklarende samtale, så vi kan se, om vi er et match igennem det her intense forløb. God dag.